Hvad er formålet med de 10 bud? Hvis man omtaler de 10 bud fra en ganske almindelig dansker, forestiller mange sig straks en streng og dømmende Gud, som sidder i himlen, højt hævet over alle og enhver, og som kun venter på, at vi mennesker skal begå en eller anden form for fejltrin, så han kan få mulighed for at slå hårdt ned på os stakkels mennesker. Samtidig er han også noget af en lyseslukker. Ja, i bund og grund ønsker han kun at fratage os alt det, som kan skabe bare lidt fest og ballade her i livet, og hvad der ellers er værd at leve for. Men disse forestillinger om den levende Gud ligger langt fra virkeligheden, og kan kun tilbagevises som ren og skær løgn og bedrag. For hvis man gav sig tid til at nærlæse og studere disse 10 bud, vil man snart opdage, at alt hvad Gud egentlig sigter på med disse retningsgivende bud er næstekærlighed, og at han ønsker at danne en beskyttende ramme omkring os mennesker. Med andre ord, kun det, som i bund og grund er godt for os. Først og fremmest må vi mennesker se i øjnene, at vi bør elske den Gud, som skabte os, og dernæst må vi indse vigtigheden af at have kærlighed til vor næste. Her kan man overordnet og med lidt fantasi opfatte disse bud som en slags færdselsregler, som gør, at vi alle kan færdes i denne verden på en betryggende måde, og uden at vi kommer til skade her i livet. Ligesom i færdselsloven indeholder Guds bud advarselslys, advarselstavler og påbudstavler. Her kan man så tænke på, hvordan det vil gå i trafikken, hvis ikke vi havde disse reguleringer og regler. Her vil mange hurtigt komme galt afsted. Mon ikke vi snart vil begynde at lave vores egne, interne og indforståede regler, som inden længe vil udsætte både os selv og andre medtrafikanter for livsfare. Uden et trafiksystem vil der snart herske uoverskuelige tilstande på vores landeveje. Hvis vi nu overfører denne tanke til denne verden, hvor vi igennem medierne betragter de mange krige og de mange folkeoprør, der foregår mellem 2 eller flere stridende parter, og vi indkalkulerede de mange terrorangreb og magtovergreb, der sker mod mennesker i dag, samt den meget vold og de mange mord, som sker på verdensplan, bliver vi nødt til at indse, at vi mennesker virkelig har brug for fælles retningslinjer, hvis vi skal leve sammen i harmoni på retfærdig vis. Og det er præcis, hvad Gud har givet os. Fælles regler og retningslinjer, som skaber fred og retfærdighed. Det er alment accepteret, at der findes en straf for enhver, som overtræder færdselsreglerne. Og sådan er det også med Guds bud. Her vil Gud en dag straffe enhver, som igennem hele deres liv har overtrådt hans bud. Den dag vi dør, skal vi alle stå for Guds ansigt og gøre rede for vores liv. Vi forbereder os til mange ting her i livet. Til køreprøver, til eksamener, til børnefødsler. Men hvor findes der dog få, som i dag forbereder sig til livet efter døden. Og dog ved vi, hvor pludseligt og nådesløst døden kan rive et menneske bort. Men hvis du skulle være optaget af, hvad der sker, når vi dør, må du nødvendigvis også stille dig selv dette spørgsmål. Hvor går vi hen? Og hvis der findes en Gud, hvordan kan man så vide, at man er anerkendt af Gud? Hvordan er det overhovedet muligt at undgå dødsriget og få nøglen til himmeriget og dermed til evigt liv? Jamen, spørger du dig selv. Er det ikke nok bare at være et godt og kærligt menneske? Gud ser jo til hjerterne, og han ser, at jeg mener det godt, også selvom jeg engang imellem skulle fejle. Hvis man spørger det almindelige menneske i dag, vil man opdage, at de fleste faktisk mener, at de er gode mennesker. Og det gør de, fordi de som regel måler sig selv i forhold til andre mennesker. Og så er det jo let nok, for der findes jo altid dem, der er langt værre end en selv. Det forkerte ved denne fremgangsmåde er, at man måler sig selv med menneskers, og ikke med Guds standard. Det skyldes primært, at mange mennesker i dag ikke længere kender Guds standard. Forestil dig,
at hvert menneske sidder i en båd. Nogle er tæt på land, og andre er længere væk. Vi er alle startet inden for land, og vi lader os alle drive med af strømmen. Det virker ganske ufarligt. Sådan ser det i hvert tilfælde ud fra starten, og det virker også ganske overskueligt at kunne komme tilbage igen. Vi har det faste land som målestok, og kan derfor se, at vi driver væk. Vi har også mulighed for at se på dem, som er drevet længere ud end os, og vi kan derfor berolige os selv og sige, det er godt, det ikke er mig, der er så langt ude. Men ganske umærkeligt driver vi i løbet af kort tid selv ud på samme sted som de andre. Og dem, der nu er på det sted, hvor vi selv befandt os for kort tid siden, ja, dem synes vi er lidt bagud og gammeldags. For de har jo glemt at følge med udviklingen. Efterhånden sker det, at vi mister fast land af syne. Og nu bliver det svært at vide, om vi nu også driver den rigtige eller den forkerte vej. For nu har vi ikke længere nogen målestok, fordi vi ikke længere kan se land. Inden længe kan vi ikke orientere os og befinder os snart i livsfare. Jeg tror, at det er et billede, som passer godt på vores moderne samfund. Kristendom med dens moralske og etiske værdinormer er ved at gå i opløsning. Kristendom har ellers været værdigrundlaget for meget af vores lovgivning. Men vi har, som skibene, bevæget os længere og længere væk fra dette faste værdigrundlag. Mange mennesker har så at sige ladt Guds målstok ud af sigte og kan derfor ikke længere vide, om de er på rette vej. Her må de 10 bud give retning og mening for de fleste. Må ikke de fleste vil mene, at budet, som siger, du må ikke begå drab, vil være et velegnet bud at leve efter? Eller hvad med dette bud, du må ikke stjæle? Tænk at kunne lade sin dør stå vidt åben, når man gik hjemmefra, uden at skulle frygte for indbrud. Er det ikke gode og fornuftige bud, som vil gavne kloden og dens befolkning? Men hvad så med de sidste 8 bud? Giver de nogen mening i en moderne verden? Er de ikke bare forældede og hører fortiden til? Helt ærligt. Burde vi ikke bare ligesom i lignelsen med bådene, lade os flyde med og følge udviklingen? Dette og meget mere vil jeg komme ind på i de følgende bud, som vil blive gennemgået hver for sig. Og hvorfor er det lige netop de 10 bud, der skal overholdes, og ikke alle? Hvorfor er det lige netop de 10 bud, som skal overholdes i det nye testamente? Hvad med de øvrige bud fra det gamle testamente? Hvorfor det ene og ikke det andet? Her er der flere forskelle, som gør sig gældende. Gud talte de 10 bud direkte til Israels folk, men den øvrige lov blev givet til Moses. De 10 bud blev skrevet på stentavler med Guds finger. Den øvrige lovgivning blev skrevet på ruller af Moses. Stentavlerne blev på Guds befaling opbevaret i pagtens ark i det allerhelligste, mens skriftrullerne blev opbevaret i en kasse ved siden af pagtens ark. De 10 bud er tidsløse, mens den øvrige lovgivning havde til formål, at folket kunne blive en velordnet nation. Gud sluttede pagt med sit folk på grundlag af de 10 bud. Man kan altså opfatte de 10 bud som en slags grundlov, mens den øvrige lovgivning var til for at hjælpe Israel til at leve ret for Gud. På samme måde har vi i Danmark en grundlov, som står fast. Vi kan have skiftende regeringer, kulturelle og samfundsmæssige forhold, som gør, at vores lovgivning skifter. Men alligevel tager det meste af vores lovgivning udgangspunkt i vores grundlov. Derfor kan intet, som strider mod grundloven, vedtages i Folketinget, og det meste lovgivning bakker op om, hvordan denne grundlov bedst overholdes. Sådan er det også med Guds bud. Al lovgivning i landet Israel kan opfattes som en uddybning af de 10 bud, Guds grundlov. Vi fra Lys og Salt beder til, at denne undervisning må åbne dine øjne for, hvem Gud egentlig er, og hvad hans ønsker og planer er med os mennesker. Tak fordi du gav dig tid til denne undervisning. Jeg håber også, at det giver dig lyst til at høre, hvilke bud der er tale om. Hvis du vil læse mere om disse bud,
kan du klikke ind på www.tropågud.dk.